Men det skete i de dage, at der udgik en befaling fra kejser Augustus, at alverden skulle skrives i mandtal. Det var den første indskrivning, som skete, mens Quirinius var landshøvding i Syrien. Og alle gik hen for at lade sig indskrive hver til sin by. Og fordi Josef var Davids hus og slægt, drosede han op fra Galilea, fra byen Nazareth til Judæa, til Davids by, som hedder Bethlehem, for at lade sig indskrive til lige med Maria, sin trolovede, som var fruksommelig. Og det skete, mens de var der, kom tiden, da hun skulle føde. Og hun fødte sin søn, den første fødte, og svøbte ham og lagde ham i en krybbe, til der var ikke plads til dem i herberget. I den samme egen var der hyrder, som lå ude på marken og holdt nattevagt over deres jord. Og en Herrens engel stod for dem, og Herrens herlighed strålede om dem, og de blev grebet af en stor frygt. Og i det samme var der med englen en mangfoldig herreskare, som lovpriste Gud og sagde: Yeah.
så langt i toppen, talte jeg selv ord. Ja, det skader altså ikke at vise lidt venlighed. Jeg har faktisk haft en hård dag, hvis der er nogen af jer, der ser sig med det. Jamen, det er der ikke. Nej, det tænker jeg nok. Men nu er det også at du, Johnny, for et øjeblik hjemme af din motorcykelklub, ligger ned og jeg i din hylde og lytter til, hvad jeg har at sige. Red jul. Ingen jul uden missionshotel i gang.
Ja, det var det.
Paris. Am I right or am I?
Hvad er det, jeg skal bruge den til?
Ja, det finder du nok ud af, ikke? Det var det, jeg tror, at Dagmar kan sgu godt med vildt til at høre. Ja, han hyder mig. Tak. I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave. Hvem var hende der, Louise's honey på mændene?
tænk mig, at vi gange mission selv op til. Alle statister kan nu holde en kort pause, hvor en eventuelt kan strække ben, lave fejsving eller lignende, og skuespillerne fortsætter. Thank you.
hører ikke rigtig ham, Jørgen. Jamen, hvad skal vi gøre for at hjælpe? Det ved jeg ikke. Hvad får I til at tænke på hovedet fra i haven? Jeg aner det ikke, men lad os nu se, hvad det er sådan nogle mennesker, du har til. Jeg synes i hvert fald, at ham Johnny, hans forældre, ikke er fandt. Ja, nu er det ikke det vigtigste. Hold nu op med det skænderi og følg med i historien i stedet for. Godt nok. Beskidere kommer om 2 timer. Vi skal rydde hele hotellet inden af. Det er slut, at vi er begge to. Tænker på at fejle. Det ser så dybt ned, når I gør det. Hey, se, du
er meget vildt med dig. Ja, jeg har forstået, og jeg er bare så skidt med dig. Jeg er ikke færdig endnu. Og jeg kunne faktisk godt tænke mig at give dig den her. Sidder det ikke, knæk? Det er også noget af den tid. Hold nu, han fik lige fra mig sidst. Ja, det var da lige, så kunne sengesvinger. Du ved.